Ja, her har vi så Luna, og vi er på vores morgentur. Og jeg har simpelthen bare smidt snoren. Den er meget let, den her snor. Fordi jeg vil gøre snoren til ingenting, at den bare er der. Og det er ikke en, man bider i. Og fordi hun hopper op af mig nu, det er fordi, jeg snakker. Hun tror simpelthen, jeg snakker til hende. Og det gør jeg ikke. Jeg ignorerer simpelthen det her, at hun hopper op af mig. Og så går jeg bare. Så nu prøver jeg at være lidt stille, sådan så hun ikke føler, at jeg går og snakker til hende. Fordi det er faktisk energierne, hun tænder på, at det er derfor, hun hopper op. Så hvis nu er jeg bare helt stille, så det prøver jeg at være. Bare det, jeg kigger på hende, det er energierne. Det er nok. Det kan I godt se. Og fordi hun går sådan, sådan stopper lidt op, og jeg sådan. Det er fordi, hvis nu jeg bare går fremad. Nu går jeg, prøver jeg bare at gå fremad, og så kigger jeg bare op. Så bliver hun helt anderledes. Fordi jeg går og kigger ned på hende, så gør jeg tingene til, at der ligesom er et eller andet. Og jeg går hele tiden og kigger på hende. Men hvis nu jeg bare går lige frem, og siger, om vi er ude at gå, og det er mig, der passer på dig, så vil du ikke få den her reaktion, at de hele tiden sådan stopper op og kigger sig tilbage. Men hvad er der? Hvorfor kigger du sådan på mig hele tiden? Så reagerer hun helt anderledes. Fordi at jeg virker som om, jeg har styr på det. Det gør jeg ikke, hvis jeg går og kigger ned på hende hele tiden. Og hvis jeg går og taler hele tiden. Så på den her måde, så bliver hun mere styrket i at hvile i sig selv og ikke hoppe op og ikke bide i snoren og alle de her ting, det nu gør. Hun skal bare følge efter mig. Det vi vil gøre senere, det er jo selvfølgelig, at vi vil gå med nogle af vores egne hunde, og så går de sammen med hende. Og så vil hun da være fuldt spurgt på hende, når hun er sammen med de andre hunde, fordi at så tør hun jo godt en hel masse. Nu går hun jo med mig her alene. Men det er jo en ting, hun skal lære at hvile sig selv og bare gå og være. At gøre det til ingenting, og det jeg gerne vil have, hun bare går og tuller, det er det her, jeg gerne vil have. Jeg gerne vil have, hun bare går og snuser og bare er. Så jeg har delt træningen op i, at vi træner de 6 betalte øvelser, hvor vi går pænt og sådan noget der. Og så har vi det her, det har vi jo så flere gange om dagen. Det bliver den lidt længere tur her nu, når det er mere køligt, der er det jo her om morgenen. Så derfor har jeg valgt skønt morgen med alle de andre, altså. Ja. Tager hun pinden? Det må hun gerne. Jeg er bare ikke en del af den der pind her. Og det er jo det, hvis man kaster med pinden. Så er der altså mange pinde i sådan en skov her. Og så glemmer de jo lidt det der med at tulle og bare være. Og bare gå og dufte til alle duftene. Der er jo mange dufte hernede. Vi går med mange hunde, og der er også mange dyr hernede.
Så det er virkelig, vi er skruet virkelig op på stimuli. For når hun har haft sin tur her, så er hun helt færdig bagefter. Men ja, hun er god til det. Og hvis nu jeg går over hele tiden og roser hende og giver en masse energi, og så tænder hun op, og så hopper hun op, og så fejler hun. Særligt når jeg går med vores hunde og går med alle kundene, så er jeg faktisk meget, meget stille, når jeg går. Jeg siger ikke så meget, og så en gang imellem, så klikker jeg lige ind og laver et indkald og laver noget, men jeg siger ikke så meget. Lad hende bare bippe. Og det, der er godt ved, at hun kan gå fri her, det er, at hun kan prøve at udforske lidt og gå lidt foran og være lidt modig. Og, men nu er hun skulle lige pølle lidt mere. Nu er hun en hund, der er meget, sådan, synes jeg, modig, men det synes jeg ligger meget til racen. Og det, der er i sådan en her staf, det er jo, at den har mange energier. Lidt aller en bullterrier jo. Og hvis man ikke får bremset dem en smule, så kan man godt komme ud for, at det bliver simpelthen en pestilens med bideri og hoppen op og trækken og jeg ved ikke hvad. Men jeg synes også, hun gør det rigtigt. Hun gør det godt. Ikke noget dygtigt, hun er. Jeg siger stille og roligt. Og her der er jeg egentlig ligeglad, om hun går på min højre eller venstre side, eller hvad hun gør. Bare hun er ved mig, og ikke tonser rundt. Og det er sådan set en god måde at lære hunden også at gå pænt på. Det er jo bare at følge efter mig. Fordi hvis nu jeg hæv hele tiden i den anden snor, så kører jeg jo noget ud af det. Det er faktisk pointen i det her. Det er egentlig bare går. Og så er der jo nogen, der siger, at jeg har jo ikke sådan en sted, som du har der. Nå, så må man køre ud til de steder, hvor man kan gå sådan her. Jeg kan jo altid træde på snoren, eller tage fat i snoren, hvis der skulle ske noget. Men her, der lærer hun også bare, at snoren, den er der bare. Så det er hun blevet rigtig god til. Så skal vi stoppe den her, så vi går tilbage igen? Skal vi det? Ja, det bliver varmt i dag. Og se, det var fordi jeg snakkede til hende. Det kan hun mærke, og jeg kigger ned på hende. Så hopper hun op. Så det er nogle ting, man skal tænke lidt på, når man går med hundene. Ja. Nå, men kan I nu have en rigtig god dag derude? Så vil vi gå tilbage igen. Hej hej.